når først bussen den er stoppet, og skolen lukket ned, og plejehjemmet hænger i en tråd. Og når børnehaven ligner en gammeldags fabrik, og alle spørger, om vi har råd. Når først dagligbrusen drejer den sidste nøgle om, og købers bøn om lån ikke bliver hørt, så kan ingen sælge huse og købe ejendom. Stavnsbåndet er genindført. Der er en pris på alt, men har den pris værdi? Når landet vrides skævt og sammenholdet er forbi, hvis det nogensinde var der, kan man sige. Og når så de overflødige ringer 112 i enigheden om, at den er gal, så send en helikopter, for der er alt for langt til det nærmeste hospital. For når uligheden vokser og langsomligheden står, og tækker tid ved eftertankens dør, så er der noget, der klapper, et vindue, et rør, en tvangstanke, der ikke var der før. Der er en pris på alt, men har den pris værdi? Når landet vil skæve, og sammenholdet er forbi, hvis det nogensinde var der, kan man sige.